Jeg vil gerne byde velkommen til vores onsdagsforedrag. Vi skal have noget med en ny verdensmoral i dag, og det er Ole Terkelsen, som står for. Velkommen, Ole. Jo, tak. Så jeg håber, I får en rigtig dejlig aften alle sammen. Og hvis I har spørgsmål, når I har spørgsmål, så husk lige at række fingrene i vejret, fordi så vil I få denne mikrofon hen til jer, så det kan komme ind på vores DVD. Som kan købes om en 14-dages tid, hvis I har lyst til det. Så rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og værsgo. Jo, tak. Tak. Ja, jeg er meget glad for, at jeg kan få lov til at stå her i dag, for jeg synes, det er sådan en særlig dag i dag. Det er nemlig sådan, at de sidste fire tal i mit personnummer, det er 1111. Og jeg er sådan så glad for tal, og hvis jeg sidder i toget og kigger op, så lige pludselig så står der 11.11. Så synes jeg, det er et godt varsel. Det bliver en god dag. Sådan har jeg det sådan lidt, især med klokken. Og så er det jo så også i dag den 11.11. Marlene kom med dagens vits. Hun sagde, at det var bagerens fødselsdag i dag. Det kunne jeg godt nok ikke forstå. Jo, 11.11. 11.11. Så jeg synes jo næsten også, det er min dag i dag. Den 11.11. Det er jo egentlig også lidt interessant. Jo. Det er jo Mortens dag i dag, ikke? Og man siger også Morten Luther, eller Martin Luther. Og Martin Luther, han var jo en stor reformator. Og så vidt jeg forstod, det der Martin, det har noget med Mars at gøre. Netop det, at det har sådan et vist aspekt med at være omvælter eller reformator. Og det er jo lidt sjovt med Martinus, for det er jo faktisk bare en latinisering af Martin, ikke? Så i virkeligheden er det jo også, at Martinus, ligesom Morten eller Martin Luther, også er en slags åndelig reformator eller en åndelig fornyer. Jeg kendte også en mand i Sverige, som var meget interesseret i Martinus. Men sønnen, han blev det nu heller ikke. Og sønnen kom til at hedde Martin. Og jeg har nogle gange tænkt på, gav vide, om han vidste, at han var opkaldt efter Martinus. Men man kunne jo håbe, at han ikke vidste det, fordi han ikke var interesseret i Martinus. Jeg har det tit med bare lige at stille mig op med at holde foredrag. Folk spørger sig mig, forbereder du dig aldrig? Men nu kan jeg da sige, at til det her foredrag, der har jeg i hvert fald forberedt mig i 2 år. Fordi at her i september, så fik jeg udgivet min anden bog på Borgens Forlag, og den hedder Martinus og den nye verdensmoral. Så det må man da sige, det er en grundig forberedelse. Jeg næsten har arbejdet dagligt med det i 2 år. Og jeg kan måske også lige have lov at benytte lejligheden. Det er ligesom i DR, der er der ikke reklamer, men i TV2, der er der reklamer, sådan lige inden foredraget går i gang. Det her, det er jo min første bog, Martinus, Darwin og intelligent design. Og den kom jo sådan lige, synes jeg selv, med en god timing før Darwins fødselsdag, og dengang der var debat om intelligent design. Og jeg synes også, at det her med verdensmoralen, det var derfor, jeg valgte den titel, at netop på grund af den økonomiske verdenskrise, ikke sandt? På grund af den klimamæssige verdenskrise, så føler jeg også, at der er mange mennesker, som er indstillet på det globale. Altså både med hensyn til regnskoven og naturen, ikke sandt? Og med hensyn til industrien og klimaet. Og der er mange er også optaget af en eventuelt kommende tredje verdenskrig og verdenskrigen og verdenskonflikter. Så jeg synes også, at det er et varmt tema, det her med, med hele verden og globaliseringen. Jeg begyndte med en arbejdstitel, som hed Verdenslæreren Martinus. Og det er jo klart, at det er jo meget provokerende, og Martinus han var også godt selv klar over, hvis folk overhovedet vidste, hvad han sagde, det var derfor, han ikke fik tæsk. Fordi der var ikke så mange, der læste, hvad han egentlig sagde, men altså, det var faktisk Martinus' eget, hvad skal man sige, påstand eller udmelding, at han mente,
at han ville komme til at blive en verdenslærer. Og man kan sige, det er jo måske store ord at tage i munden. Og om han så er det eller ikke, eller han bliver det eller ikke, det vil jo tiden vise, eller det må folk jo selv tage stilling til, når de læser det. Og jeg har tænkt mig, hvis jeg måtte have lov til det, og bygge foredraget op på den måde, at jeg kunne komme med en kort omtale af hver af kapitlerne, så har jeg jo så selv sådan lidt struktur på foredraget. Så når jeg ikke ved mere, hvad jeg skal sige, så kan jeg bare gå ind og kigge i bogen. Hvad handler nu det næste kapitel om? Og det første kapitel, det handler om, at Martinus får kosmisk bevidsthed. Og Martinus, han blev jo født i 1890 imellem Jørgen og Frederikshavn i en lille by, som hed Sindal. Og da han var 30 år gammel, fik han en meget stor bevidsthedsudvidelse. Dengang jeg var student, så snakkede man ikke om at ud og se med DSB, der snakkede man om at se ud og se med LSD. Og det var jo meget med Stanislav Grof på den tid. Jeg tror, Stanislav Grof har publiceret 5 tykke bøger om alt muligt, hvad man kan lære, eller hvad man kan se af, hvad kan man sige, man kan få ud af de der LSD-trip, eller de der oplevelser. De har åbenbart fundet ud af meget. Men jeg skal dog ikke sådan gøre reklame for LSD, fordi på et tidspunkt har man jo brugt det på danske hospitaler og behandlet visse patienter med LSD. Og jeg tror, alle 43 eller sådan noget har fået invalideret eller så videre, så det var ikke sådan den helt store succes. Men der taler man jo om, at man ved hjælp altså af psykedeliske stoffer eller droge eller narkotiske stoffer kan opnå at få en stor eller få en vis bevidsthedsudvidelse. Men der gør Martinus altså gældende. Man kan også godt få en bevidsthedsudvidelse uden at bruge stoffer og kunstige metoder. Det kan altså komme, hvad skal man sige, af naturlig vej. Og der forklarer Martinus så, at han satte sig ned i en kurvestol, og han havde fået anbefalet at tage bind for øjnene, og man skulle slappe af for at holde lyset ude, og så skulle man prøve at koncentrere sig på Gud. Og da Martinus prøvede det, så fik han altså en stor bevidsthedsudvidelse. Martinus talte, har senere beskrevet, at han oplevede den hvide ilddåb og den gyldne ilddåb. Han fik altså nogle store lysoplevelser eller ildoplevelser. Og efter han havde fået disse oplevelser, så sagde han, at han var blevet indviet. Og at han havde fået en helt ny bevidsthedstilstand. Han var blevet kosmisk bevidst. Og han forklarede, at han havde fået en helt ny sanseevne. Han var altså i stand til at opleve den åndelige verden. Han var i stand til at opleve de principper og lovmæssigheder, som ligger bag ved livets udfoldelse. Han kunne opleve den åndelige struktur i livet og alt det, som styrede livet. Og så fortæller han i blandt andet en bog, som hedder Omkring min missions fødsel, hvordan den hvide ilddåb formede sig som en Kristusoplevelse. Og Martinus siger, at han under denne meditation, hvor han sad med bind for øjnene, at så begyndte at blive lyst. Han så et lysende punkt i det fjerne. Og det der lysende punkt kom nærmere og nærmere, og så så han, at det var en lille Kristusfigur, ligesom den Bertel Thorvaldsen har lavet. Den er lavet i forskellige kopier, og der står jo en på Thorvaldsens Museum, og der står en i Domkirken i København. Og denne figur, den kom nærmere og nærmere, og den blev jo større og større, eftersom den kom nærmere. Og ved et vist tilfælde, så siger Martinus, så blev den levende, og den kom nærmere og nærmere. Og til sidst så gik den ind i Martinus' egen krop. Og så han, at der fra denne Kristusfigur, eller fra ham selv, udgik en lyskegle. Og i denne lyskegle så han så, at jordkloden drejede rundt. Og det var jo en meget mærkelig oplevelse. Men Martinus, han fik altså en fornemmelse af, at det var et tegn på den mission, som han skulle have. Han følte faktisk, at han fik pålagt en mission. Han har i den allersidste bog, han skrev, som hedder Den intellektualiserede kristendom, skrevet nogle få sætninger om, at da Moses gik i ørkenen med israelitterne, så hørte Moses jo også Guds stemme. Og så fik han jo pålagt, at han skulle sørge for at føre jøderne til det hellige land, og han skulle gøre en masse ting. Og det protesterede Moses jo lidt over, for han kunne ikke rigtig forstå, hvordan han ene mand skulle udføre den mission. Og han klarede jo faktisk at vandre rundt 40 år i ørkenen og holde styr på de der israelitter. Så det har jo ikke været nogen særlig nem opgave, men det lykkedes ham altså at udføre den. Men altså, så sagde Martinus, at han ville egentlig også gerne have protesteret lidt over den her
mission, han fik pålagt, hvis der overhovedet havde været tid og mulighed for at gøre det under denne indvielse, som jo var en meget ophøjet, en meget fin oplevelse, han fik. Men han tolkede det på den måde, at han så Kristus lys, han så jordkloden dreje rundt, badet i dette Kristus lys. Så fik han altså den opfattelse, at han skulle føre Kristusmissionen videre, han skulle føre Kristus arbejdet videre, og det skulle ud over hele verden. Det var derfor, at jordkloden drejede rundt i dette lys. Og han har også et sted sagt, at han følte, at han personligt blev indviet ved Jesus til at udføre den mission med at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Man må nok sige, at det er jo i hvert fald, om man så vil sige, nogle skrappe udtalelser på en måde. Og Martinus skriver faktisk også i den bog, ja, det ville i og for sig også kunne have ført til en slags korsfæstelse af ham, hvis ikke forsynet havde en anden plan med Martinus. Og før han fik den der bog udgivet, så gik han altså over på det åndelige plan, og senere så er hans efterladte manuskripter blevet udgivet. Så det er altså sket ganske upåagtet, at Martinus er kommet frem med sådanne synspunkter. Og Martinus har hæftet sig meget ved noget af det, der står i Johannes evangeliet. Der står noget om Kristi genkomst. Så vidt jeg husker, er det om sådan fra kapitel 13 til 17 eller sådan noget. Der står en hel masse om, hvordan Jesus beskriver den tid, hvor han vil komme igen. Fordi disciplene spørger, som om det kom, at han vil komme tilbage i deres egen levetid. Han karakteriserer det ved forskellige ting. Og han siger jo så om sin genkomst, jo egentlig, at det ikke er ham selv i fysisk krop, der kan så komme. Han siger, jeg vil sende jer talsmanden, den hellige ånd. Og den skal tage mit og give jer, og den skal herliggøre mig. Og der er sådan flere citater der, og Jesus siger også, jeg har meget, meget mere at fortælle jer, men I kan jo ikke bære det. Men derfor skal der komme en forklaring på et senere tidspunkt. Jeg kan lige i parentes sige, at Martinus Institut de udgiver et tidsskrift, der hedder Kosmos, og der ligger et prøvenummer dernede. Og det aller nyeste nummer, man kan næsten kalde det julekosmos, det nyeste kosmos nummer 10 fra 2009, den består kun, hele hæftet består kun af én eneste artikel. Og det er så talsmanden Den Hellige Ånd, skrevet af Ove Voldby. Og det er en meget minutiøs gennemgang af alt det, der står i Johannes evangeliet. Og så siger Jesus sådan og sådan. Og så undersøger Ove Voldby, har Martinus nu gjort det, der stod i den bibelske profeti? Så tager han det næste profeti eller det næste udtalelse. Har Martinus nu også gjort det og det, der står der i Bibelen? Har han nu også gjort det og det? Og jeg har ikke, jeg kan den ikke sådan lige, jeg har ikke læst den så grundigt, men der er måske sådan 10-12 udsagn i Bibelen, som han meget grundigt har undersøgt, og hans konklusion bliver så til sidst, at Martinus har opfyldt det, der står, at det skulle komme. Og for at gøre det meget kort, så mener Martinus jo altså, det væsentlige ved Kristi genkomst, det er ikke det, der skal være en person, man skal følge. Det er ikke det, at det er en person, man skal dyrke. Og det er heller ikke det, at man skal tro blindt som på en religion. Talsmand den hellige ånd, siger Martinus, jamen hellige ånd, det må jo være en viden om alting. Og han sætter lighedstegn mellem den hellige ånd og åndsvidenskaben. Det vil altså sige, at det Jesus profeterer om, det er jo altså, at det er en åndsvidenskab, der skal komme. Jesus siger blandt andet, at han skal komme i de sidste tider, hvor bror skal slå bror ihjel, og børn skal sætte sig op mod deres forældre. Og der, hvad er det, der skal være? Ja, jeg skulle lige sige til gråd og tænders gnissel, men det er det nu så mange steder i Bibelen, men det er også noget med, at han siger, at Jesus siger, ved dem, som er frugtsommelige i de sidste tider. Og det kunne jo godt tyde noget på, at han næsten har forudset de atombomber, ikke? Fordi dem, der overlevede i Nagasaki, Hiroshima, dem, der kom til at lide mest, det var jo faktisk dem, som var fostre. Og det er altså dem, der var på vej ind på de fysiske plan på grund af de der strålingsskader. Og det er også et eller andet med, at dem, der er på tagene, de skal ikke gå ind i husen og hente deres gode, de skal flygte og komme langt væk. Så der er noget, der tyder på, at Jesus faktisk også hentyder til, at hans genkomst skal komme i de sidste tider, hvor der er verdenskrige og atombomber. Og det er så netop ved den tid, at der skal komme en åndsvidenskab. Kristi genkomst kunne jo ikke have kommet for 500 år siden eller for 1000 år siden, for der var det jo ikke nogen videnskaber. Der skal jo en videnskab til, før man kan begynde
med sin intelligens at behandle det religiøse på en videnskabelig måde, på en åndsvidenskabelig måde. Så det kommer jeg sådan lige lidt ind på i første kapitel af min bog, at Martinus faktisk selv erklærer sig for en verdenslærer. Og Martinus mener, at hans mission er at videnskabeliggøre kristendommen, eller at intellektualisere kristendommen, og derved føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Der er jo nogen, der mener, at kristendommen har spillet fallit. Kirkerne står tomme, kristendommen er færdig, det var en fiasko. Men Martinus definerer jo kristendom som dette at handle, ligesom Jesus gør. Så uanset om man er muslim, eller hindu, eller buddhist, eller kristen, eller materialist, hvis man opfører sig, ligesom Jesus gjorde, så er man ifølge Martinus kristen. Og set ud fra den synsvinkel, så har kristendommen en kolossal stor fremtid. Fordi kan man ikke se, at i gamle dage havde man jo slaver og trælle og så videre, menneskene bliver mere og mere humane og mere kærlige, ikke sandt? Så kristendommen, nej, den er ikke færdig. Kristendommen har en umådelig stor fremtid. Jeg tror lige, jeg skal skylle lidt. I andet kapitel, så går jeg lidt ind på verdenslærerproblematikken. Jeg har ikke studeret det meget detaljeret på alle områder, men jeg ved, at der er noget med, at buddhisterne arbejder også med Buddhas genkomst, ikke sandt? Og jeg tror også nok, der er visse muslimer, som regner med profetens genkomst. Man har i hvert fald noget, der hedder den 12. profet. Den 12. profet, eller den 12. imam, eller sådan, som også skal komme. Det viser sig, at inden for kristendommen, eller også Kristi genkomst, at man har flere. Jeg tror, det er buddhisterne, der taler om Lord Maitreya. Lord Maitreya skal komme igen, eller en bodhisattva, der skal komme igen, altså Buddha, der skal komme igen. Eller det er altså en Kristus, der skal komme igen, eller det er en messias, som skal komme igen. Så det har jo, og det er jo netop det, at disse verdensfrelsere, de jo profeterer til at skulle komme og hjælpe menneskene, når de er i stor nød, ikke sandt? Så derfor er det jo også meget naturligt, at man måtte datere disse verdensfrelseres genkomst til de tider, hvor der er verdenskrig, ikke? Så skal teknologien og teknikken jo også være så langt fremme, at man kan lave flyvemaskiner og bomber og tanks og alt sådan noget for virkelig at lave det helt store dommedag. Og så er det jo interessant, at blandt inderne og blandt teosofferne begynder man i 1909 at få en fornemmelse af, nu er der noget på gang. Nu kommer Kristus nok snart tilbage. Og der var en inder, der hed Arundale, eller en teosof, som lavede en orden eller en forening for at tage imod den nye verdenslærer, for at hjælpe den nye verdenslærer, når han kom tilbage. Og ret hurtigt så blev så også Annie Besant interesseret i det. Og hun var formand for teosofisk forening. Og der var også en stor teosof, som hedder Ledbetter. Altså det er jo Blavatsky og Alice Bailey, og så er det Annie Besant og Ledbetter. Det er vist de fire store inden for teosofien. Og især så Annie Besant og Ledbetter, de var jo meget optaget af den her verdenslæreproblematik. Og de har jo et stort teosofisk verdenscenter over i Indien. Jeg tror, det er i nærheden af Madras, eller Chennai hedder det vist i dag. Det får et navneforandring. Og en dag, da Ledbetter var nede at gå ved stranden, i nærheden af hovedcenteret, så han en dreng, som han sagde, han havde den mest vidunderlige aura, han nogensinde havde set. Han havde et fantastisk syn med at kunne se aura. Der var ikke en partikel af selviskhed i hans aura, jeg fortæller lidt bedre. Og det var jo så altså Krishnamurti, og han var i en søskende flok på 8 børn, og moren var død. Så det ender med, at Annie Besant, hun adopterer Krishnamurti, og en af hans brødre. Og de er så altså meget overbeviste om, at det er den kommende verdenslærer. Så derfor vil de så opdrage ham på den bedst mulige måde og uddanne ham til at blive verdenslærer. Og så uden for den teosofiske forening, så laver man noget, der hedder Ordenen af Stjernen i Øst. Ordenen af Stjernen i Øst. Og nogle gange på engelsk, så sagde man bare The Star, altså Stjernen. Og den havde en kolossal medgang. Og der kom snart, hvad skal man sige, medlemmer i lande fra
40-50 lande, som støttede op om det, og de gav store pengebeløb, og Krishnamurti blev så at sige rigtig kørt i stilling til at skulle være faktisk altså den nye Kristus, den nye Messias, altså hvad skal man sige, Lord Maitreya, Buddhas eller Kristus' tilbagevinden. Og de havde altså teosofferne den opfattelse, at når altså Kristus eller Messias kom igen, så ville vedkommende besætte et egnet menneske. Det vil sige, at dette menneske skulle altså ligesom være et redskab, et køretøj, altså et redskab for denne verdenslærer, som skulle bruge deres krop. Martinus har en lidt anden vinkling på det. Martinus siger, der kom et Kristusvæsen og åbnede hans talentkerner for kosmisk bevidsthed. I den her bog, det hedder Det evige verdensbillede, bind 2, der er et symbol nummer 23, hvor Martinus kommer ind på det med indvielsen. Og der beskriver han så, hvordan alle mennesker, når de engang får kosmisk bevidsthed, så vil deres verdensgenløser komme og åbne deres talentkerner. Så det kan jo være, hvis man er buddhist, så er det en Buddha, der kommer og indvier en. Og hvis man er kristen, så er det måske en Kristus, der kommer og indvier en. Og de åbner altså ens egne talentkerner for Kristusbevidstheden, så man selv bliver i Kristusvæsen. Men teosofferne havde den opfattelse, at det ville være et jordisk menneske, som ville blive besat af Kristusvæsen, sådan at det ligesom ville blive et slags medium eller et slags redskab for. Men den stakkels dreng var jo kun 14 år, at han fik at vide, at han var den nye Kristus, så på en måde kan man jo sige, at han blev hjernevasket i alle disse mange år. Men han fik jo en kolossal uddannelse inden for alt det teosofiske, og der var en vældig medgang med foreningen. Og så lige det andet kapitel, så krydrer jeg sådan lige lidt med, at Martinus faktisk havde noget kontakt til Krishnamurti. Det kom så af, at Martinus en gang i 1923 deromkring ved, så hørte han et foredrag af Annie Besant i Otfellow Palæet i København. Og han fortæller, at hun var jo en vældig taler. Hun holdt jo tusindvis af foredrag og taler. Og hun har også skrevet en bog om Kristi genkomst. Eller en lille hæfte eller bog om Kristi genkomst. Og der fik Martinus jo altså ligesom forklaret det her. Men der var Martinus jo altså meget overbevist om, at det kunne blive til stor ulykke for Krishnamurti. For det mente Martinus ikke, at det var ham, der skulle være den. Han mente ikke, at det var ham, der var den nye Kristus. Og det foranledede så Martinus til at sætte sig ned og skrive et brev på 2 sider til Krishnamurti. Og han sender det afsted den 4. december 1924. Men altså, det er så sendt til Krishnamurti, formentlig, ja, det ved jeg ikke, om det var til Indien eller til London, eller hvor nu han opholdt sig på det tidspunkt. Og Martinus, han levede de første 7 år, efter han havde fået kosmisk bevidsthed, meget tilbagetrukket og meget anonymt. Så Martinus, han ville gerne have ro til at starte sin mission og skrive sine ting i fred og ro, så han ville ikke skrive sig under med navn, så han skrev sig så under med et eller andet hemmeligt tegn, som skulle være forståelig for et hvert åndeligt udviklet menneske. Men som I kan forestille jer, så fik Martinus jo aldrig svar på det brev. På den måde, han jo ikke afskrevet. Han havde jo ikke skrevet navn og adresse på, og heller ikke navn. Og så havde Martinus en medarbejder, som hed Lars Nibelvang. Og han var altså også meget optaget af at hjælpe Martinus. Martinus levede umådeligt fattigt, og Nibelvang var musiker, og så blev han arbejdsløs. Så de levede umådeligt fattigt, og de var så rige i den her forening, der hed Stjernen i Øst. Og de skulle jo netop samle penge ind til at hjælpe den nye verdens lærer på vej. Så Nibelvang mente, det var hans opgave at overbevise Annie Besant om, at Martinus var den nye verdens lærer. Men han jo ikke holdt et eneste offentligt foredrag. Han havde ikke skrevet en eneste bog eller en artikel eller noget som helst. Så det er jo lidt svært at argumentere for, at det var Martinus, der var verdens lærer. Men ikke desto mindre, så skriver Nibelvang 23 sider på dansk, og sender så ikke til Krishnamurti, men til Besant, og prøver på at forklare det. Men han fik jo ikke oversat til engelsk, det han ikke råd til, så der kom jo ikke noget svar. Men Martinus og Nibelvang mente, der kom måske alligevel et svar, for næste sommer ved deres store årlige sommerkongres. Så sagde Annie Besant altså i 1925. Og det er jo også lidt interessant, for det var det år, hvor Krishnamurti blev 30 år. Inden for sådan en krise regner man netop tit med, at den store indvielse kommer, når man er 30 år gammel. Og man regner også med, at Jesus fik kosmisk bevidsthed, da han var 30 år, ved forklarelsen på bjerget. Og Martinus forklarer også selv, at han fik kosmisk bevidsthed, da han var 30 år. Så det er jo så klart, at
Altså den der, han blev indsat officielt som præsident for Stjernen i Øst, den unge Krishnamurti, tror jeg, da han var 15-16 år, omkring 1911. Men nu er vi så altså helt frem ved 1925, så der er vi gået 14 år i spændt venten på det her. Og da blev Krishnamurtis bror syg, så han kom til USA og skulle hjælpe sin bror. Og så var det så Annie Besant, der holdt talen, og der garanterede hun med, at det var Krishnamurti, der skulle være verdenslæreren. Og hun havde talt med Sanat Kumara selv. Og Sanat Kumara, det er altså den øverste leder for hele jordkloden. Jeg er ikke ekspert i det, men jeg har forstået, der er sådan et åndeligt hierarki, og det er altså et hvidt broderskab i sådan et hierarkisk system. Og allerøverst oppe, så er der selve chefen for jordkloden, eller jordklodeånden, også kaldet Sanat Kumara, også kaldet kongen. Og så sagde Annie Besant, jeg har talt med kongen, og kongen har sagt, at det er det, og det er det. Og kongen har befalet, og Annie Besant navngav vist 7 af de nye 12 disciple, som Kristus skulle have. Og så var det selvfølgelig lidt mærkeligt, at en af de 12 disciple, det var hende selv. Og så var der andre par teosoffer, som var med, og vist også 3 biskopper inden for den liberal katolske kirke. Krishnamurti selv, han var meget utilfreds med det. Da han kom tilbage og hørte, hvordan det var foregået, så var han meget utilfreds med det. For Krishnamurti, som I måske ved, udvikler sig til at være meget anti-autoritær. Han ville ikke have, at man skulle proppes med en eller anden lærer. Han ville ikke have, at man skulle tro blind på noget. Man skulle selv tænke, man skulle selv opleve, man skulle selv forstå, man skulle selv have sit eget forhold til kosmos. Så det passede ham jo ikke rigtigt, at der var kommet sådan en meget stærk religiøs tone i lejren der. Men Martinus og Nibelvang, de mente, at det, Annie Besant sagde, det var et svar på deres breve. For hun sagde, kongen har befalet, kongen har sagt, og det var altså, at det skulle være Krishnamurti. Så opfattede de det, som om, at det var afvist, at det skulle være Martinus. Og så sker der det i 1900 og efteråret 26, så får Krishnamurti åbenbart et kosmisk glimt, en kosmisk oplevelse. Jeg har læst i nogle af de der kildeskrifter, at altså, han sagde, før kunne jeg ikke sige det, men nu kan jeg sige det, at nu er jeg blevet forenet med den elskelige, jeg er blevet forenet med kærligheden. Og først er der en mundtlig reference, og så året efter foråret 27, der er der altså også en skriftlig reference, hvor han altså selv erklærer, at før kunne han ikke sige det, men nu kan han godt sige det, at han er verdenslæreren. Og i 1927 og 1928, så rejser Krishnamurti rundt i verden, på forhånd annonceret som verdenslæreren. Og rekorden, det var noget, der hedder Hollywood Bowl over i Californien. Der kom der 16.000 tilhørere til Krishnamurti. Der kom 12.000 i London. Der kom 8.000 i Paris. Han blev triumfalt modtaget over hele verden. Og det er tit, man ikke siger, de siger, at det var teosofferne, som gjorde Krishnamurti til verdenslærer. Men altså, det sker lige der ved 26-27. Så erklærer Krishnamurti det selv. Men så omkring 1928, der kommer han mere og mere i modsætningsforhold til de teosofiske chefer osv. Så begynder det hele hans relation til den teosofiske bevægelse ligesom at krakelere. Og der findes også sådan en dagbog af en mand, som hedder Alf Lundbæk. Han var meget sammen med Martinus fra 1928 til 32. Og han refererer til noget meget mystisk, som jeg ikke har læst nogen som helst sted i Martinus' eget værk eller nogen andre steder. Men Lundbæk siger, at Martinus talte om, at der var nogle mahatmaer i Østen, som styrede jordklodens udvikling. Og det var også en slags beskyttere af jordkloden. Og de var godt opmærksom på Martinus, men de var meget skeptiske over for Martinus, og de var ikke helt klar over, hvad er det egentlig, Martinus foretager sig. Og de var altså enormt skeptiske de første 7 år, hvor Martinus arbejdede. Men efter de 7 år, så fik Martinus tegnet sit hovedsymbol. Han fik overblik over hele verdensbilledet. Og der fortalte Martinus, at da han var færdig med hovedsymbolet i 1928, så var der altså 2 åndelige mestre, som han ligesom kunne ane ud af øjenkrogene. Og de bøjede sig sådan i en slags anerkendelse af, at Martinus havde tegnet hovedsymbol. Det er den der på forsiden af det der prøvekosmoshæfte, der ligger dernede. Og Martinus, han sagde faktisk, at han havde følt, at i alle de 7 år, der var gået, så havde de simpelthen hat med at lagt ligesom et pres på ham, og at de havde forhindret, at hans arbejde var kommet ud
til en større kreds. Og sådan skulle det jo være. Men det er min egen spekulation, at det er meget interessant, at Martinus fortæller, at mahatmaerne, hvad skal man sige, anerkendte Martinus dag 1928. Og så begynder al den støtte, der tidligere har været til Krishnamurti og til Stjernen Just, så smuldrer det helt, og så faldt det helt fra hinanden der i 1928. Og den blev så delt i 5 forskellige afdelinger, og en af de der afdelinger, det var jo så en Krishnamurti Trust, eller en Krishnamurti. Og det er så det, der har udviklet sig til hele Krishnamurti-bevægelsen. Og så gik han jo sin egen vej, helt uafhængig af den teosofiske bevægelse, ikke sandt? Helt uafhængig af, man må sige, det, der er det nye ved Krishnamurti, det er jo den videnskabelige holdning. I skal ikke tro på nogen. I skal ikke følge autoriteter. Men så erklærer Krishnamurti også, jeg har ikke noget verdensbillede. Jeg har ikke nogen verdensforklaring. Det må I selv finde ud af. I skal kun acceptere det, I selv kan opleve og se, det er logisk og rigtigt at acceptere. Det er en meget videnskabelig holdning. Men Martinus, han har altså et verdensbillede, og det vil jeg nok også mene, altså hvis der skal komme en ny verdensmoral, en ny verdenslære, så må der også høre et verdensbillede til. Og det var så det, der var Martinus specialitet. Takket være sin kosmiske bevidsthed, var han i stand til at lave et evigt verdensbillede. Et verdensbillede, som omfatter alt, hvad der eksisterer. Inden for den helt moderne atomfysik, der er man på jagt efter teorien om alting. Jeg har selv læst lidt fysik. Men jeg synes, nej for Søren, det er da Martinus' kosmologi, som er teorien om alting. Martinus arbejder med en evig fortid, og han arbejder med en evig fremtid. Han tager alle levende væsener med i det uendelige små i mikrokosmos, og i det uendelige store i makrokosmos. Alt er simpelthen inkluderet i Martinus' verdensbillede. Og når man inkluderer uendeligheden og evigheden, så går det hele op i en højere enhed. Så kan man se, alt er logisk, alt er retfærdigt, og alt er udtryk for kærlighed. Hvis vi kun har ét eneste liv, så er livet i højeste grad uretfærdigt. Og det er ulogisk, og det er ukærligt. Men der har Martinus altså et verdensbillede, som forklarer, alt er udtryk for retfærdighed, logik og kærlighed. Jeg skal så lige runde den her lille historie af med, altså at Martinus faktisk blev inviteret til Japan for at have nogle esperantister i Japan, blev han inviteret over, eller han er bevægelse, det hed Ananai Kyo, og senere en, det hed Uomoto. Og på vejen hjem fra Japan, så kom han så til Indien, hvor der boede en dansk dame, det hed Anna Ørnsholdt. Hun var meget interesseret i Martinus arbejde, og hun kendte familien Nehru, og hun kendte Rabindra Tagore, og hun kendte Krishnamurti. Og så ville hun jo så gerne, at Martinus og Krishnamurti skulle møde hinanden. Og Martinus havde jo på et tidspunkt sendt et brev til Krishnamurti. Og via Anna Ørnsholdt, så møder de hinanden. Det var så lige efter, at Krishnamurti havde haft en spørgetime. Og så siger Krishnamurti jo til Martinus, om Martinus havde noget at spørge om. Næh, det havde Martinus ikke sådan lige noget at spørge om. Og så siger Martinus så til, han vil så gerne rose Krishnamurti, og rose ham for, at han har frasagt sig verdenslærertitlen. Det synes Martinus var stort, det kan jo godt være fristende. Og så skulle Krishnamurti bare ganske kort have svaret, det er historie nu. Så det er fortid nu. Så samtalen blev ikke så forfærdelig lang imellem Martinus og Krishnamurti. Men jeg synes, det er interessant. Martinus skrev et brev til Krishnamurti i 1924. Og i det brev skriver Martinus, det var et meget kærligt og et meget venligt brev. Men Martinus skriver i sit brev til Krishnamurti, at den nye verdenslærer, den vil komme til at udgå fra Danmark. Og i sådan en meget høflige vendinger, det er jo ikke noget pres, og det er jo ikke, men han ville alligevel gerne stimulere eller inspirere Krishnamurti til at lære sig dansk. Fordi det kunne jo være meget nyttigt for den nye verdenslærer. Men det gjorde han jo så ikke. Men det var meget venligt og kærligt, men det var alligevel en præcisering af, fra Martinus side, at den nye verdenslærer ville komme til at udgå fra Danmark. Og så synes jeg, det er fint. 30 år senere, i 1954, ovenikøbet også i december, så kunne Martinus rose ham for, at han var trådt tilbage som verdenslærer. Så mit tredje kapitel går jeg lidt ind på, at der har været mange profetier selvfølgelig om Kristi genkomst. Og en af de profetier, jeg har hæftet mig ved, det er Rudolf Steiner. Han var jo også med i den teosofiske bevægelse, og han var jo også aktiv i den teosofiske bevægelse samtidig med Krishnamurti. Men Steiner, han fik altså for sig, det er ikke Krishnamurti, som er den nye Kristus. Det mente han bestemt ikke. Og derfor brød Steiner ud af den teosofiske bevægelse, og så lavede han så sin egen antroposofiske bevægelse.
Man kan så gisne om, han selv har haft en formodning om, at det var ham selv, der skulle være den nye verdenslærer. Det kan man måske ikke vide. Men han laver i hvert fald sin egen antroposofiske lære. Det har haft meget stor betydning for pædagogikken, altså hele Steiner-pædagogikken, og det har også især haft stor betydning for biodynamisk avling og biodynamisk jordbrug osv. Så der har han jo haft en enorm stor betydning. Så var der en dansker, der hed Bernhard Løv, og han besøgte Steiner i Steiners sidste 3 leveår dernede i Dornach. Hvis jeg ikke husker meget galt, så døde Steiner i 28. Og ham, Bernhard Løv, besøgte ham i 1924, 25, 26, 27, 28. Og så siger Bernhard Løv, at Steiner fik en vision, at der kom en rift i skyerne over Danmark. Og der ville komme en ny verdenslærer. Og det ville være godt, hvis der var en, som ville tage imod ham og hjælpe ham. Og Bernhard Løv, han tog det altså meget bogstaveligt. Han havde en meget fin villa deroppe imellem Ordrup og Charlottenlund. Og da han så kom hjem fra Steiner af, så begyndte han at samle en masse mennesker, især unge mænd, omkring 28-30 års alderen. Steiner har jo også for sig, at når den der Saturn-periode, eller når man er en 28-30 år, så er man moden til den store indvielse. Så Steiner, Bernhard Løv, han tiltrak en masse unge mænd for ligesom at se, om det ikke skulle være en af de der unge mænd der. Og de blev jo så undervist i antroposofien. Og så er der så i 1928, at Martinus kommer i kontakt med Bernhard Løv, hvor der så allerede er sådan en etableret kreds. Så viser Martinus sine symboler og forklarer tingene og så videre. Og så var det jo en af Bernhard Løvs disciple, der siger, nej, det er ikke Martinus, der skal lave det. Det er os, der skal lave det. Jamen, siger Bernhard Løv, kan du tegne de der symboler, som Martinus har tegnet? Nej, det kunne han jo ikke. Jamen, så er det jo Martinus, der skal tegne dem. Og så på en eller anden måde, så delte det sig lidt. Og Martinus holdt også foredrag i åndelige kredse til at begynde med. Og det var jo ofte blandt teosofer og antroposofer, ikke? Og så var der nogen, de holdt sig til antroposofien og teosofien, og så var der nogen, der syntes, at Martinus, det var mere interessant, og så krystalliserede det sig jo lidt ud. Steiner holdt en masse foredrag, og nogle af dem er blevet publiceret i sådan en årgang, eller Steiner-cyklus. Der er noget, der hedder Steiner-cyklus fra 1909-1910, og der skriver Steiner om Kristi genkomst i æterform. Die ätherische Wiederkunft Christi, som det hedder på tysk. Og det er jo så også lidt interessant, at ligesom Martinus siger, i Bibelen står der, at det ikke er Jesus i fysisk krop, der kommer tilbage. Det er talsmanden, den hellige ånd. Og det passer jo også lidt med Kristi genkomst i æterform, eller i æterisk form, ikke sandt? Og det er jo altså også faktisk, Martinus siger, det er jo bevidsthedsformen. Altså det er i form af åndsvidenskaben, at Kristus kommer tilbage. Og så er der jo så lige den der lille anekdote, som går på, at efter Steiners død, så inviterede Bernhard Løv Maria Steiner, altså Steiners kone, på besøg i København. Og så fortalte han jo om Martinus, og så spurgte han jo så Martinus, om han ikke ville komme og hilse på hende. Jo, sagde Martinus, han ville da godt hilse på hende, men jeg tror ikke, hun ville hilse på mig. Jo, det mente Bernhard Løv nok, og sådan noget. Så lavede de sådan et arrangement, at Martinus og en anden, de skulle vente udenfor i sådan en lille lund der ved den villa, hvor hun boede. Og så gik de så ind og spurgte, altså var der så en, der spurgte, fru Steiner, om hun havde lyst til at møde Martinus, for det var en meget interessant mand. Han havde svar på alle tænkelige spørgsmål. Han havde svar på alle åndelige spørgsmål. Hvor kunne han dog sige sådan noget? Min mand har givet verdens svar på alt, hvad den behøver. Det var dog en uforskammethed at komme og sige sådan noget, så hun blev meget vred, så hun ville bestemt ikke tale med Martinus. Men det var nu bare sådan en lille... Så findes der Nostradamus-profetier helt tilbage fra 1500-tallet. Jeg tror, de er omkring fra 1550 til 58. Og der er en dansker, som hedder Billenstein, som har tolket dem. Og Billenstein udgiver sin fortolkning af Nostradamus' profetier i august 1920. Kun 7 måneder før Martinus får kosmisk bevidsthed. Og det er meget imponerende, eller meget tankevækkende, at lige som det allerførste, så skriver Billenstein i sin bog, ja, det vil måske overraske mange, men altså, han har fundet ud af, ved at læse Nostradamus' profetier, at en stor verdensreligion skal udgå fra Danmark. Og han skriver, at den vil komme til at føre kristendommen frem til sin slutterlige sejr. Martinus brugte selv udtrykket, at han skulle føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Jeg er jo glødende esperantist. Jeg går ind for det internationale sprog esperanto.
Og inden for Esperantoen, så taler man også om den slutlige sejr. Når alle mennesker på hele jordkloden taler Esperanto, så har man nået den slutlige sejr. På Esperanto hed det La Fina Venko, den slutlige sejr. Og det var bare sjovt, at ham Billenstein, han bruger egentlig det samme udtryk, kristendommens slutlige sejr, eller kristendommens endelige sejr. Og han taler om den nye religion, men på fransk, så står der altså lov, loi. Og det er egentlig mere dækkende for Martinus, for Martinus er måske nok udtryk for livets religion, men det er jo mere, i stedet for den nye religion, så er det jo snarere den nye lov, fordi det er jo baseret på åndsvidenskab, på evige kosmiske love, evige kosmiske principper. Livet og naturen har sine lovmæssigheder, som ikke kan forandres, som altså er evige love. Og der er så også et af disse vers, hvor Billenstein hæfter sig ved, at Nostradamus' bopæl bliver nævnt, og så bliver pyramiden i deltaget nævnt ved Nildeltaget, og så bliver kongen af Danmark nævnt, eller fyrsten af Danmark. Og det er så, som han tolker det, altså en sammenkædning af, det er en sammenkædning af Nostradamus selv og pyramiden, og så prinsen af Danmark. Og det tolker Billenstein altså til, at denne religion, der udgår fra Danmark, altså det skal være en dansk åndsfyrste, som skal være med til at føre det ud. Så er der også en serbisk seer, som har jo et svært navn. Jeg tror lige, man har vendt lidt med navnet. Det dukker nok op. Det var engang, jeg var civilingeniør. Nu kalder jeg mig selv for senilingeniør. Jeg har også uddannet som biolog, så nogle gange kalder man jo også senilbiolog. Men jeg tror, det var Tibor Maratic-Jitsch. Tarabic. Tarabic, ja, sådan hedder han, ja. Og han har skrevet nogle profetier. Han havde mange, og de er måske gået i glemmebogen, men den lokale præst var meget interesseret i det, han sagde, og så blev det skrevet ned. Og der findes måske 8-10 linjer omkring manden fra Norden. Manden fra Norden. Nå, det er også nogen, der mener, at Nostradamus taler om manden fra Norden, ikke sandt? Og det var også et af Nostradamus' værk, hvor der er nogle lys, der skal løbe som floder ned over hele Europa, det skal komme op fra Skandinavien. Men ham der, Tarabic, Mitar Tarabic, nu kom den endelig til den senile biolog der. Ja, med lidt hjælp, støttepædagog, tak. Men han skriver om manden fra Norden, og det ville være en lille mand, som var karakteriseret ved, at samtiden ville ikke tro på ham, og han ville være upåagtet. Men hver en sætning havde skrevet, og hver et ord, han sagt, skulle bevares. Og det er interessant, altså. Det er blevet stenograferet og taget på bånd, og han har skrevet bøger, og det ville blive taget vare på. Og der ville være både sande og falske tilhængere. Men han ville altså lave en kærlighedsvidenskab, som ville komme til at sejre til sidst. Men det ville altså først være langt efter sin egen død, han ville få den der anerkendelse. Og så har jeg også lige nævnt min bog, at Martinus var faktisk lidt optaget af Uri Geller. I 1973, der var Martinus 83 år gammel, han levede 7 år mere. Så kom den her bog frem, det var en, der hed André Puharich, som har skrevet en bog om Uri Geller. Og det er jo de mest utrolige ting om ting, der bliver materialiseret og dematerialiseret, og telepati og UFO og det hele. Og der var mange af de Martinus interesserede sig, at det er helt ude på overdrev. Det troede de i hvert fald ikke på. Martinus synes, det var da meget interessant det der. Ja, det synes han da, det bekræftede da meget af hans analyser. Fordi Martinus går jo meget ind for det her med materialisation og dematerialisation og forklarer jo Jesus, han kunne gøre de der ting og mirakelhelbredelser. Altså bevidstheden kan beherske materien både med materialisation og mirakelhelbredelser. Og Martinus går ikke op i det med flyvende tallerkener, men han vil ikke udelukke det som udtryk for det, Martinus kalder for materialisationer fra det rigtige menneskerige. Det er ikke det, at der er nogen, der er fysisk vej at rejse til fra fremmede planetsystemer. Hvis det er nogen, der kommer fra fremmede planetsystemer, så gør de det som materialisationer fra det rigtige menneskerige. Men det, jeg kort skal sige, det er, at de taler om kundskabens bog. Kundskabens bog. Og så er der så en af Uri Gellers venner, han skulle blive den første, der skulle møde kundskabens bog. Og senere så skulle Uri Geller og de andre også støde på kundskabens bog. Og Martinus synes sikkert dog et godt udtryk, kundskabens bog. Ja, det må jo være mit værk. Og så har jeg prøvet
den sidste bog, Martinus skriver, så skriver han, at hans værk, Det Tredje Testamente, det er en kundskabens bog. Hvad kan en kundskabens bog enten andet end være en bog, der viser, at alt er kærlighed, alt er logik, alt er fornuft, alt er kærlighed? Jamen det kan det ikke andet end være en kundskabens bog. Men det er sådan lidt sjovt, jeg mener, med den der lille forskning, jeg har lavet, at det der udtryk kundskabens bog, det er noget, Martinus har lånt fra Uri Geller-bogen der. Og dermed, der var også et sted i den Uri Geller-bog, hvor de her åndelige kræfter, de kan nogle gange starte en båndoptager, og de kan sætte den i stå, og de kan få noget indtalt på den. Og så en dag var der 9 penne på et papir, på skrivebordet. 9 blyanter. De bevæger sig af sig selv. Og de lader sig i en trekant, og så 6 parallelle linjer. Og det minder jo meget om Martinus' symbol over det levende væsen, med trekanten som det evige jeg, og de 6 grundenergier, eller de 6 tilværelsesplaner. Så det nævner jeg også lige i dag i det kapitel. Det kunne måske også være en lille profeti i den bog. Men så går jeg så videre i det tredje kapitel med pyramidemysteriet, fordi at der var den der tilknytning til Nostradamus og pyramiderne, ikke sandt? Og Martinus har jo selv udtalt sig lidt om pyramiderne, og Martinus mener, det er ikke noget begravelsestempel. Det er i allerhøjeste grad et indvielsestempel. Og pyramiden blev bygget for 90.000 år siden, og han siger, at der kom nogle pyramidebyggere fra et solsystem eller et klodesystem i Mælkevejens centrum. Og de har altså materialiseret sig her på kloden og hjulpet med at bygge pyramiden. Og Martinus mener, at de har også brugt åndelige kræfter til at materialisere, dematerialisere stenen og til at håndtere stenen, kunne man gøre med tankemæssige kræfter. Og Martinus siger, det var et vendepunkt i jordklodens historie. For før så var menneskene så primitive, at de kunne ikke tage imod en højere åndelig vejledning. De kunne ikke tage imod en belæring af ord. Det er jo ligesom dyr og sådan noget. Altså, de kan jo ikke gå i skole, men altså, de kan jo så udvikle sig frem til, at når man begynder at være modtagelig for en højere åndelig vejledning, det er jo kæmpestort. Og der mener Martinus, der begyndte så det, han kalder for verdensgenløsningsprincippet. Der begyndte menneskeheden sin uddannelse mod at få kosmisk bevidsthed, mod at blive fuld indvidt. Og Martinus mener, at der med jævne mellemrum er kommet store verdenslærer og verdensfrelser ned på kloden, men de har alle sammen arbejdet på det samme projekt, som blev startet med pyramiderne. Og Martinus knytter Jesu mission til pyramiden, han knytter sin egen mission til pyramiden, og sammenligner det lidt med en gartner, som har en have. Så går man ud og lurer i haven en dag i ugen, men så må man jo komme igen i næste uge og se til, hvordan det går. Man må jo komme og pleje det, fordi det er jo nogle vækster, som skal vokse frem under de bedste vilkår. Og sådan er det jo også med menneskenes bevidsthed. Den skal også vokse op under de bedste vilkår. Så det er jo også lidt interessant, at Martinus i den grad knytter verdens frelser, verdens lærer til pyramiderne. Og han ser altså direkte sit eget arbejde som en fortsættelse af Kristusmissionen. Og denne Kristusmission, den er altså også en fortsættelse af de gamle pyramider. Og hvorfor skulle den pyramide nu være så drabelig stor osv.? Jamen Martinus siger, det var fordi, at det skulle være et vidnesbyrd om en højere verden. Man kan sige, at pyramiden det er et visitkort, der ligger på jorden den dag i dag, fra en højere bevidsthed. Fordi Martinus siger, for den, der kan se det, den, som forstår det, så er det klart, at den pyramide er bygget ved åndelige kræfter, og den er bygget så sindrigt og efter, sådan et system osv., at det kan kun være et bevis på en højere bevidsthedseksistens. Så det er også meget smukt på den måde at tænke på pyramiden, som et konkret fysisk holdepunkt. Eller så det er jo altså også, kan man sige, et rigtigt tempel, for det er et vidnesbyrd om eksistensen af en højere verden. Ja, det skal nok gå godt. Det er nu klokken 10:08, og nu er jeg færdig med kapitel 4 af 15 kapitler. Så må jeg nok gå over til plan B. Ja, det er jo godt reklame. Så kan jeg jo sige, at jeg har bogen med, og den er til salg. Så der kan jeg læse slutningen. Nej, men det, der drejer sig om, det er jo hele verdenssituationen, ikke sandt? Og i det femte kapitel, det hedder Jordkloden er et levende væsen. Og det er noget meget væsentligt i forbindelse med Martinus' verdensbillede. Det er, at jordkloden er et levende væsen. Vi er levende væsener. Vores organer er selvstændige levende væsener. Cellerne er levende væsener. Molekylerne er levende væsener. Solsystemet er et levende væsen. Galaksen er et levende væsen. Galaksehopen er et levende væsen. Hele universet er et levende væsen. Det er liv inden i liv. Og der har Martinus faktisk skrevet
mange ting om jordkloden som er levende væsen, men det er næsten spredt ud over hele hans værk. Så der gjorde jeg et stort arbejde ud af at samle alle forskellige oplysninger om, hvordan Martinus skriver, at jordkloden er et levende væsen. Rent biologisk set med økosystemer og så videre er man jo tæt på i dag og kan acceptere, at jordkloden er et levende væsen. Men alle levende væsener har en bevidsthed. Alle levende væsener tænker, og så melder spørgsmålet sig, hvad tænker jordkloden på? Hvad sysler jordkloden med? Og der er det så Martinus siger, jamen altså, de mennesker, der er på jordkloden i dag, de udgør jordklodens hjerne. Hver enkelt menneske er en celle i jordklodens hjerne. Nu kan vi sige, at jordkloden den har 6 milliarder hjerneceller. I gamle dage, da jeg gik i skole, tror jeg nok, man mente, at der var 10 milliarder hjerneceller. Så har de siddet og talt lige siden. Nu er de vist kommet op til 80, 90, 100 milliarder hjerneceller. Og det behøver jo heller ikke lige ved det samme tal, men det er da lidt sjovt, at vi har milliarder af hjerneceller. Så hvorfor skulle jordkloden ikke også have milliarder af hjerneceller? Og hver gang der er en højkultur, der er gået hen over jordkloden, så har jordkloden haft en inspireret tanke. Der Martinus siger måske engang, at der har været 10-20 højkulturer, meget høje kulturer. Og når han gennemgår symbolet over menneskelige og dyriske tankeklima, nævner han tit, når han kommer til højpsykiske og lavpsykiske, så kan det forekomme, han siger, at der har været nogle meget psykiske kulturer, som for eksempel Atlantis og Lemurien. Det er vel nogle ting, han har hørt lidt om, men han har ikke sådan analyseret det, men han nævner det alligevel, ikke sandt? Så alle de kulturer, man kan måske også sige den græske højkultur, så havde jordkloden jo lige pludselig en meget inspireret idé. Der var jo mange af Platon og Sokrates og Archimedes osv. De var jo også meget intuitive, ikke? Det kan jo også godt være, at jordkloden har foranstaltet nogle krige, og der har været nogle barbariske morderiske systemer og kulturer osv. Det er ligesom os. Nogle gange så er vi rasende og sure og vrede, og nogle gange så er vi gode og kærlige. Og så prøver Martinus at forklare, jamen hvis vi vil prøve at forstå jordklodens bevidsthed, så er det faktisk ligesom os selv. Nogle gange så tænker man på, hvordan kan jeg tjene flest penge ved at sælge det, og hvordan kan jeg komme billigst om ved skatten, og hvordan kan jeg, skal jeg nu købe aktier eller obligationer? Eller, altså man får jo mange tanker om, hvordan kan jeg bedst, så at sige, rave penge til mig, eller hvordan kan jeg nu være spydig over for ham, eller hvordan kan jeg nu undgå ham, eller hvordan kan jeg nu gøre mig af med dem? Eller, vi har jo mange negative tanker. Vi kan også godt være lidt sure og lidt vrede osv. Og vi har jo også vores gode stunder, hvor vi er gode og kærlige. Vi har inde i os en kamp, så at sige, mellem vores dyriske tendenser og vores menneskelige tendenser. Martinus mener også nu, da jeg var lige et smut ned i Egypten, at sfinksen er et symbol på de jordiske menneske. Halvt dyr og halvt menneske. Og de to ting, der har vi tit sådan et indre opgør. Og der mener Martinus også, at jordkloden har sådan et indre opgør med sig selv. Og det ytrer sig blandt andet, nogle gange så er det jo verdenskrige, så er det jo den dårlige side, der kommer frem. Men for hver krig, der har været, så er der flere mennesker, som tager afstand fra krig. Efter første verdenskrig, så var der mange, der sagde, de var nede i skyttegravshelvedet i årevis. De sagde aldrig mere krig. Så var det mennesker efter 2. verdenskrig, de sagde, jeg vil aldrig mere i krig. Efter Vietnam, også selv efter Irak og Afghanistan, altså. Når sarte sjæler har været i krig, så er der mange, der siger, aldrig mere krig. Så på en måde kan man sige, krigene er pacifistfabrikker. Og på en måde, så er krigene udtryk for, at jordkloden, den arbejder på et bevidsthedsprojekt. Den er ved at udrydde de dyriske sider i sin bevidsthed, og den er ved at dyrke de menneskelige. Og Martinus siger, menneskene på jordkloden, de vil, hovedparten af menneskene på jordkloden, vil få kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Men jordklodet væsenet vil også få kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Men 3.000 år, det er jo lang tid for os, men det føles som kort tid for jordkloden. Så Martinus siger, den er faktisk allerede gået ind i sin indvielsesproces. Jordkloden er allerede ved at gå i gang med at få kosmisk bevidsthed. Og man kan også sige, at Martinus i 1921 fik kosmisk bevidsthed, så var der i hvert fald én hjernecelle, der fik kosmisk bevidsthed. Så satte han sig ned og skrev nogle artikler og nogle bøger, og så begyndte folk at læse, og de lyttede til hans foredrag. Så var der flere og flere, der blev interesseret. Jamen, så gik de kosmiske analyser jo ind i flere og flere hjerneceller, ikke? Og efter mit gæt, så ville jeg gætte på, at der er 20.000 mennesker i Skandinavien, som er interesseret i Martinus ting. Så man kan jo se, hvordan der er flere og flere, der interesserer sig for åndsvidenskaben. Og på den måde kan man så også se, hvordan jordkloden faktisk er inde i en indvielsesproces, hvor det allerede altså, nu er det begyndt at bluse op, men det er lang vej til de 6 milliarder. Men det er ligesom, det er altså allerede gået i gang. Martinus tror ikke på, at kloden vil blive ødelagt ved atombomber, atomkraft. Han tror ikke på klimakatastrofer osv., fordi jordkloden er kommet for langt frem i sin udvikling. Hvis den havde været mere primitiv, ville den måske godt kunne have gjort selvmord, men nu er den så langt fremme, at nu er den på vej ind i indvielsesprocessen. Men det kan godt se meget drabeligt ud, nogle ting.
Og det er netop den kamp, der er mellem det dyrske og det menneskelige. Det er det dyriske sinds sidste dødskramper, og det er en ny kulturs fødselsvær. Og det er det, vi oplever som verdenskriser, katastrofer, forurening osv. Det er den her dramatiske periode. Men netop ved, at krigen og forurening og alt det onde, det kommer op i dagen, og alt det syge kommer op i dagen, så bliver man bevidst i det, og så tager man afstand fra det, og så kan man udrydde det. Og når det tales om personlig udvikling, Martinus blev så tit spurgt, hvad kan vi gøre for at blive højere udviklet? Hvordan kan vi arbejde med sig selv? Har du ikke et system, Martinus? Han sagde altid nej, men han til sidst blev spurgt så tit, så han sagde, så måtte han nødt til at have et system. Så sagde han, jo, jeg har et system. Man skal tænke kærligt på sine fjender. Man skal tilgive sine fjender. Det største og det vigtigste område for mentalt arbejde, det er at tilgive sine fjender og bede for dem, der er imod en. Det er den hurtigste vej til indvielsen, og det er altså den største mentale træning, der gives. Og den mentale træning er jordkloden inde i. Men for os tager det sig ud som verdenskrig og katastrofer. Det er jo svært at forstå, men vi kan måske forstå det altså netop ved, at det er ligesom en renselsesproces, hvor det dyriske og det primitive, det skal udrenses, og så skal det op i dagen, og så måske man opleve det, og så kan man altså tage afstand fra det. Og lige så vel som nu Martinus, han kunne undervise andre i kosmisk videnskab, så må jordkloden jo også kunne få undervisning. Og Martinus siger, at det er altså et klodesystem i Mælkevejens centrum, hvor der er et rigtigt menneskerige, hvor der er færdige kristusvæsener, hvor alle mennesker på kloden er kristusvæsener, men de har stadigvæk en fysisk krop. Og det er dem, der en gang imellem kan materialiseres ind på jordkloden og bygge pyramider og sådan noget. Men denne jordklode, den holder foredrag for vores jordklode. Denne jordklode er begyndt at undervise denne klode i kosmisk videnskab. Ligesom Martinus via sine bøger og foredrag og artikler kan undervise os mennesker, så kan jo selvfølgelig også en kosmisk bevidst klode undervise en klode, som ikke er kosmisk bevidst. Og det synes jeg altså også er sådan lidt et interessant aspekt af det hele, at vores klode får undervisning af en kosmisk bevidst klode. Og Martinus mener, at vi står foran store verdenskrige og store verdenskatastrofer. Men det er altså ikke, fordi jorden skal gå under. Det er altså fordi, at vi skal blive bevidst. Man kan sige, krig, det er vejen til fred. Og lige sådan, jeg har også selv været meget syg her i sommer, og, men det gælder jo for alle mennesker, at altså sygdom, det er vejen til sundhed. For når man gør ting forkert og bliver syg, så laver man hov, så er det forkert. Så gør man noget andet, der er forkert. Så bliver man syg igen. Så holder man op med det. Så laver man en tredje fejl, så bliver man syg af det. Men til sidst, så bliver man altså rask, fordi man har gjort alle de erfaringer, ikke sandt? Så alle de, der kommer ikke mere smerte og lidelse på jordkloden, end det er nødvendigt for, at vi skal lære og tage afstand fra det. Og så har jeg så et kapitel, som hedder et skabelsen af et rigtigt menneskerige. Et internationalt verdensrige under skabelse. Og det handler meget om... Ja, det tager jeg også som et lille signal om, at jeg snart skal til at holde. Jeg plejer jo at holde mig til en time. Så har jeg selvfølgelig sådan en lille sikkerhedsventil i form af, at der også er en spørgetime. Men nu er der også snart kommunevalg, og hvis man spørger til Martinus' politiske manifest, det har han faktisk lavet i fjerde kapitel af Livets bog, bind 1. Og det handler altså om et internationalt verdensrige, hvor alle mennesker skal eje alle klodens ressourcer i lille. Verdensstaten skal eje alle ressourcer, og der skal ikke være privat kapitalbesiddelse. Alle skal have adgang til alle jordens goder. Ingen skal kunne udnytte andre menneskers arbejdskraft eller penge. Det eneste, man kan betale med, det er personligt præsterede arbejdstimer. Og Martinus forklarer altså, hvordan en hel verden kan laves på retfærdig basis. Men det er jo alt sammen baseret på Kristusprincippet. Det hele er egentlig så enkelt. Hvis bare alle gjorde, ligesom Kristus gjorde, så havde vi en skøn og en dejlig planet at leve på. Men det gør folk ikke, fordi det er en religion, man skal tro på. Derfor skal det forklares videnskabeligt, at det var sandt og rigtigt, det Jesus gjorde. Og det er det, der er Martinus mission. Det er at på logisk og videnskabelig måde at forklare alt, hvad Jesus sagde, det er rigtigt. Og Martinus taler om en kosmisk kommunisme, og han siger, at Jesus det var jordens største og første, mest fremragende kommunist. Og kommunismens evangelium, det er det nye testamente. Så det er meget sjovt, at Martinus kobler det sammen. Men han siger jo både om kommunisme og demokrati, at kommunismen er ikke sand kommunisme, før det er demokrati. Og i USA siger de, at demokrati, men der er jo mange fattige.
Så det er ikke rigtig demokrati, for det også er kommunisme. Så det skal, det skal vende begge veje. I Sovjet var det måske kommunisme, men det var ikke demokrati. Det skal være begge dele. Og så bliver det altså sand kristendom. Og det er der, Martinus ser sin store rolle som verdenslærer. Og som altså, at Martinus, den nye verdensmoral, er egentlig en videnskabelig gjort kristusmoral. Ikke sandt? Og det er jo denne kristusmission, som faktisk skal, som skal gå ud over hele kloden. Tak for opmærksomheden.